at nu skal I så synge lige så godt, som I ser ud. Og ja, det er nok meget tid på at tænke over. Jeg er ikke lige så god til at tale som Rasmus, det er meget det der. Men vi starter med at dele salen op. For dem, der skal synge med mig, vi tager her fra midten. Det bord der, så skiller vi herover. I synger med mig. Ja, andre, vi synger med Katarina. Lige væk. Og min er ikke med tekst, så det er meget nemt for jer. Vi starter at synge noget, som lyder så cirka sådan her.